Vi er klar. Er I klar, Hus? 3, 2, 1, go! Og det er Simons fuldstændig fantastiske mand, der sejler afsted. Han lægger sig klart i spidsen, men de to andre er godt nok. Psykologi ligger på anden plads. Mentorf ligger på tredje plads. Det bliver bundet til en stor guldmedalje. Den første, der vender op under, det er altså Simons. På anden plads har vi psykologi, og på tredje plads Øf. Jeg har lige set, jeg tror, det er Øf, der drejer absolut hurtigt rundt. Og først i båden er altså Simons ligger sig Simons foran. Med hård konkurrence på psykologi, så kommer lige efter. Men Øfferne er også med. Det ser svært ud for Øf. De fik en svær tilbagesejling. Til gengæld, så er der fuld knald på både Simons og psykologi. Jeg vil stadig sige, at de kan stadig nå det, men der skal satan ned med fart på nu. Åh, øl nummer to er i gang med at blive bundet. Det er den både fra. Og det er jo faktisk lidt interessant, fordi Øfferne valgte jo selv bane 1, men ligger faktisk bag os lige nu. Jeg tror simpelthen muligvis, at psykologi kommer først ud af den her, for der bliver bundet. Ui, psykologi er først ud. Psykologi er foran. Og Øfferne kommer op på anden pladsen. Det hele er vandt, Christian. Det hele er vandt. Lige pludselig, så er det Simons, der er på sidste plads. De første, der vinder. Dame nummer 3 er i båden. Det er psykologi, der fører. Det er Øk på anden pladsen. Og det er Simons på tredje pladsen. Og der når psykologi ind. Der bliver spurtet op for morgen. Og så kommer. Og så er det i gang. Det er en tæt finale, det her. Jeg får netop nu at vide i min øresnegl, at jeg ikke har nogen øresnegl. Og rundt, og der kommer Simons også. Lad os se, hvem der får drejet mod båden. Som den første bliver det psykologi, bliver det Øf. Det bliver psykologi. Psykologi er men det er millimeter. Oi, oi. Der var lige ved at være på et kændret båd. Hos Simons, de ligger på tredje plads nu. Psykologi og Øf ligger fuldstændig tæt. Og der kommer et stærk skib fra psykologi. Øf er også med, men kommer lidt ud af balance. Simons kører også godt. De indhaler ind. De hælder ind på Øf. Men psykologi er ved at trække foran nu, begynder at lave en lille hul. Alle sidsteårsmester, der skal tage den igen, de ligger rigtig godt til, Christian. Skal det være noget i træk, og så lukker psykologien op, og så drejer vi psykologi. Og psykologi er afsted igen. Jeg er ikke sikker på, at der er nogen, der kan indtænde det her forspring. Det er en stærk forspring. Simons er nu rykket op på anden pladsen. Stærk kørende Simons på tredje pladsen. Der er lidt bølgegang. Men psykologi begynder at trække fra. Psykologi kører, psykologi fører. Stensikkert PT. Det er kun godt ene. En absolut stærk finalsejr til psykologi. Men lad os nu se, fordi som vi har snakket om tidligere, alt kan ske, Christian. Alt kan ske. Det kan stadig gå galt. En enkel båd, der kender et sørøverskib. En kabring. Simons kommer rigtig stærkt igen, mens det er lidt sværere for Øf. Det er lidt sværere for Øf at få det til at hænge sammen. De har sat sig på tredjepladsen. Det er psykologi tilbage i båden. Det er psykologi tilbage i båden. Er de på vej mod sejren? Det tror jeg, de er! Psykologi vinder! Psykologi vinder! Det gyldne bækken 2017! Sifos kommer ind på en anden plads! Og Øferne! Og til sidst så kommer Øf! Men fuldstændig fantastisk sejr til psykologi! Se de gule hatte plapre, Christian!